Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg skal lige have smage over på den anden side her. Sådan der. Og starter den der. Godt. I dag skal vi fortsætte med vores junk journal. Jeg har fået lavet lidt flere af de der false linjer. For ellers ville den allerede på nuværende tidspunkt gå ind og læse på. Og det var ikke godt. Vi skal have den sådan her. Så det har jeg gjort. Og så åbner vi op her. Åbner vi op her. Og det vi fortsætter på, det er mit design team projekt fra Louise Heinzel. Jeg skal lige have drejet den her, for ellers bliver jeg blinde i min øjne her. Jeg skal lige have den til at zoome ind her. Kom så, lille ven. Der. Det er Louise Heinzels digitale kit, som I så kan gå ind og købe. Hun har mange forskellige slags kit. Og vi har lavet en lille dom her. Ja. Yeah. Måske kunne vi putte den her herinde i. Her. Gemmer den lille pige, og vupti, så var hun der. Og så kan man skrive et eller andet her, måske. Eller vi kan lige gøre sådan her. Nu har vi jo dette motiv flere steder inde i bogen. Og en lille smule. Sådan der. Ja. Yeah. Super. Nu skal vi lægge den her herovre. Det ser godt ud, hva'? Nå, det var lige en sidebemærkning. Og nå, men vi går videre. Vi har så lavet vores frontside her. Puttet en lille blond på her. Lavet lommer her. Så vi lavet den her og den her. Og her er det sådan nogle tekstlignende agtige noget. Her har jeg igen. Der er noget det der. Og så her er skrevet glad jul. Og så er vi kommet her til. Og jeg tænker måske, at vi skal lave lidt enten her, eller så skal vi lave noget der. Så lad os prøve at hive vores ting frem, hvad det er, vi har med at gøre her. Det er simpelthen min idébog, jeg har skildret næsten. Nogle ting her. Det kunne man egentlig godt gøre her. Lad os se, om vi kan også gøre det her. Det kunne vi også godt der. Men jeg vil hellere have den her. Godt, vi tager den lige her. Så kan vi måske have en lille. Hvad har vi på den anden side? Der har vi skrivefelt. Ikke noget. Lad mig se. Jeg kunne for eksempel have sådan en her. Her ved toppen her. Så lad os lige se.
vi ikke kan lave den færdig. Den, som vi faktisk var i gang med her. Den her. Fordi så kan den gå sådan her, med noget halløj på her. Og så kan den her være hjemme på den her side her. Så vi kan få noget igennem. Det ved jeg ikke, om vi kan. Lad os lige prøve her. Jo, det kunne vi godt. Det er lidt svært. Okay, så vi hov. Det er langt min snore her. Sådan der. Så vi lægger den lige her op. Og så skal vi lige også have sværtet den her. Der har vi ikke gjort endnu. Shame on me. Ja, ja. Det skal nok blive fint til sidst. Spærer den også inde bagved her. Det gør ikke så meget. Fordi det hænger jo på vores side jo. Jeg har spærer det i hvert fald. Nøj, der var en hund, der var godt tørre, kan jeg høre. Det må være Lucy. Sådan der. Nej, så skal vi have taget det der. Fordi jeg har fundet nogle her. Og jeg tænker, jeg vil have. Jo, den her heroppe. Og så den her hernede. Så vi sværter lige dem her også. Så også en lille lomme, der er her. Åh, jeg er helt ude på skærmen. Det må jeg undskylde. Den er blevet mere væltet. Det er min iPad, jeg har sat op. Men den bliver ved mere at vælte ud af, så jeg bliver blind. Mit lys sidder lige her på. Og det er rimelig skarpt, det lys der. Det er lidt irriterende. Nå, vi skal have fundet noget lim. Og det der lim der, det virkede jo meget godt fra i går jo. Og for mig var det for tidligere. Sådan der. Sådan der. Og så limer vi lige den her. Så tager vi min bogbinderlim. Der limer vi bare herud i kanten. Hvis jeg kan. Åh, det kommer nu. Super. Super, super. Jeg skal lige vende mig til at rykke lidt længere ind af her. Fordi når jeg selv sidder med det, så har jeg bare min bog lige ved siden af her. Nej, Lucy. Lucy, Sofus, kom. Sofus, kom her. Kom, skat. Kom, skat. Kom, skat. Det var godt. Hvor er det god? Er det ikke god? Jeg var ikke god. Jeg har Lucy. Så kom hen og lægge. Kom. Sofus.
Så hvor skal jeg lægge det skab? Se Lucy sofas plads. Hvor hun styk. De er ikke så glade til fyrværkeri. Det kan de ikke så godt lide. Så Rus bliver lidt bange. Og når han bliver bange, så kører han på sådan en mærkelig måde. Så. Ja. Sådan er det. Det er heldigvis sjældent, at han bliver bange. Det er lige før, man skulle have haft den her side oppe af, hva'? Jeg tror, vi har noget. Sådan der. Og så skal vi bare lige have lavet et meget tyndt tag. Eller et eller andet, der kan komme ned i her. Men vi skal også lige have limet den her på her. Så vi putter lige prop på noget af det her lim her, vi har gang i her. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Fordi jeg vil gerne have hjertet på den anden side af det her jo. Og nu er det lidt sjovt, fordi det vender hver sin vej. Men det synes jeg var fedt. Ellers skulle jeg sagtens have vendt det samme vej, hvis det var det, jeg ville. Men det vil jeg helst ikke. Skal jeg se, jeg kan finde noget af det her. Sådan der. Ja, det passer meget godt. Oh, undskyld. Jeg sidder også meget langt ude, faktisk. Så det er lidt min egen skyld, det her. Men det er fordi, jeg plejer at tage det ene ben op, men det har ikke et ben op. Vi prøver. Sådan der, så kom jeg ordentligt ind til bordet her. Det var godt nok. Åh, kom en lille pjok. Hvad er der pjokser? Hvad? Hvad er der? Jeg prøver lige at zoome lidt ud. Jeg ved ikke, om det hjælper. Lucy og Sofus, lad kattene være, ikke også? Det hjælper lidt mere, ja. Ja, jeg fik zoomet lidt ud. Super. Jeg skal lige hurtigt ud og se, hvad det er, den kylling laver. Igen her. Han legede bare med sit mad i køkkenet. Og det siger klonk. Når det siger klonk, så reagerer hundene. Nå, det var godt nok. Sådan kunne vi jo sagtens sætte hernede. Det herude. Jeg kan simpelthen slet ikke få den nedover. Det var så, ikke? Så er der en der. Nu kommer den. Måske. Hvorfor jeg havde fat i noget mere her bagi. Så måske derfor. Nej. Så er der en der.
Nu kunne den komme lidt bedre ned. Men der kom den også for langt ned. Det er fordi, jeg lige ødelagde papiret. Det er så godt. Vi sætter den der. Sådan. Nu må den blive der. Det kan den ikke. Vi må gøre sådan. Vi gør sådan der. Så det er nok godt. Ja. Queen sad godt tid derpå. Men lad os prøve at gemme den til en af de andre. Men vi kan sætte det her lille tag dernede i. Det er meget smart. Nå, så kommer vi til her. For jeg tænker, at vi skal have lavet sådan en her hernede. Det er en lidt sjov lomme, faktisk. Så nu flytter vi lige det her. Og så bruger vi... Jeg tænker, vi bruger den her. Ja, den er lige så bred. Det er her. Det er det hele, jeg har fået lige nu. Så... Jeg begynder at kaste kanonslag her i området. Og det er bare utroligt, at de ikke forstår det, at de ikke skal gøre det. Når nu de alle sammen ved, at der er dyr i hele Gørlev. Stort set alle mennesker har nogle dyr her i Gørlev. Det er helt vildt. Og der er jo bare nogen, der er følelsesløse. Eller følelseskolde, eller hvad sådan noget hedder. Jeg blev nødt til at lige lave dem dobbelt, fordi de er meget tynde, de her papirer her, som jeg har her. Eller de sider, jeg har i den her bog. Så. Og så tror jeg, vi gør den her, at vi prøver at rive opad først, og så lidt nedad. Hvordan har jeg gjort det her? Jeg har bare gjort det nedad sådan her. Sådan der. Hvordan vil det se ud her? Det ser meget godt ud der. Så skal vi lave en. Der kommer til at være nedunder. Også lige dobbelt. Og inden vi klister det sammen, så putter jeg lige noget papir på. Så tænker jeg, at den her skal nok være i bunden her. Og så skal vi nok lige have den lidt højere oppe end her. Jeg tænker, at vi gør det her. Og så har vi lige et stykke her, vi kan bruge. Bare se der. Yes, super. Så kan vi godt pakke den her væk her. Nu går vi bare over til alt det andet, vi har lavet. Sådan der. Og lad os så se. Det kan vi måske skulle lige have noget af det her sjove noget her på her. Men det kræver så lige, at vi finder noget, der passer til. Så lad os lige se. Jeg har jo ikke så meget baggrundspapir. Og Louise.
skal jeg gøre det her. Så har jeg stadig... Skal vi gøre det her? Sådan der, lad os lige prøve. Se. Det passer meget godt, så kan vi bare lige nippe det af her. Så kan vi proppe de der appelsiner på her, bagefter. Måske. Lad os lige se. Jeg limer den her først, hvert fald. Sådan der, vi tager lige den her herned. Så kan vi lige svære det her. Vi skal have den hele vejen op her til jo. Det er heroppe, vi har målt efter. Og der gik mit knæ lige i krampe. Det er ikke så behageligt. Rigtig ubehageligt faktisk, men det går i krampe. Vi har den her ovenpå her. Den var der. Jeg er nødt til at have den her. Så vi gør sådan der. Oh, hvordan vil det se ud? Lad os lige prøve det, når vi har fået den her på her. Ja. Nu er det der papir på hovedet, så jeg limer den her på. Så må det bære eller præste. Det er ikke det, man plejer at sige. Jo, det var det med blomsterne oppe af. Ja, fordi vi har jo også blomster på siden, jo. Så vil det komme til at se rigtig nice ud. Lad os lige tage den her hele vejen ned til kanten hernede. Sådan der. Så. Vi nupper bare lige noget af det af her, så det ser lidt mere... natural ud. Sådan der. Vi tager lige noget af det her af. Sådan der. Vi skal også have noget af det der af. Sådan der. Den der. Vi skal næsten have den. Det var lidt bedre. Yes, yes. Godt, så skal vi bare have sværtet. Jeg putter lige låg på den her. Bare lige sådan lidt ned. Og vi sværter. Vi sværter, sværter og sværter. Men resultatet bliver altså også godt, når man gør det. I stedet for, at man kan se alle de der mange hvide kanter og sådan noget. Det synes jeg ikke er så fedt.
Jo, hvis det er stilet, og det skal bare være sådan hele vejen igennem, og ikke have det der rustikke look der, eller vintage look, så ja, så synes jeg, at det er fint, at det kører lige igennem med de hvide kanter. Pjævs, kan du komme ned? Kan du komme ned, tror du? Så kom ned. Ned. Kom. Kom så. Kom så, skal jeg. Kom så. Kom nu. Han er bare en rigtig bandit. Han kravler bag i fjernsynet hele tiden. Så nu skal jeg snart have lavet et hoved. Jeg skal snart have lavet nogle forhindringer deroppe også. Nu sidder min stol rigtig irritant nu. Sådan der. Det var bedre. Sådan der. Kan I se der. Og så limer vi lige den her på her. Det var godt nok ikke lige stadig særlig godt. Jeg ved ikke lige, hvad der sker på den der maline der. Så den kan altså ikke holde til det. Ikke til den her slags her i hvert fald. Ikke til collage. Måske andet. Nå, jeg putter bare min bogbindermin på. Bare se, det passer jo dertil. Det kan vi lige gøre sådan der. Så kan den sidde der. Smart. Så er det bare mere, om jeg også kan lave lommer heroppe, eller om jeg bare skal nøjes med at have lommen hernede. Ja, det er nu, jeg skal beslutte mig, hvis det er. Jeg fjerner lige den her del her. Det ville sgu ikke være der for. Og så tror jeg lige, jeg fjerner mit cover her. Eller skal vi fjerne bare den her. Så lader den her, jeg skal lige med sammen med et eller andet her. Ja. Det var den her. Jeg skulle lige med den her på her jo. Så vi ikke havde hende der for mange gange. Ja, det gør vi lige. Vi fjerner lige den her. Vi skal så have gjort et eller andet smart med den her så. Når nu at vi skal have lige med den her på. Sikker på, at den sidder helt tæt og helt ind, så sådan der.
Det var lidt ærgerligt, fordi det der så rigtig godt ud ellers. Måske, men jeg kan måske få det til at blive til noget andet i stedet. Lad os lige kigge her. Måske vi kan finde noget andet til det her. Her. Nej, så vil jeg altså hellere bare lave et eller andet ud af det der. Lad mig lige se, hvad jeg har. Nu vil jeg da gå på højkant. Nej. Nej. Jeg har noget her, måske. Det fylder ikke det hele i hvert fald. Og det var det, jeg gerne ville have den selv. Vi har ikke hende her, ja. Den har vi jo pillet ud. Jeg laver lige en lille quicker her. Sådan der. Nok skåret skævt. Nej, det er ikke noget, der er. Skærer vi den bare skævt her på den her side her. Sådan der. Og så laver vi lige den her. Lidt smallere. Og lidt kortere. Sådan der. Lad os så lige take a look, hvordan det kommer til at se ud. Jeg tænker, vi måske kan prøve at putte vi tager lige den her. Lige her. Og se om vi kan bare male det hvidt så. Jeg håber ikke, det kommer til at tage for meget af det der på den anden side der. Jeg er nødt til at gøre sådan der. Så må vi lige se, om det kommer til at passe ind. Nå, det gør det. Ja, super. Super duper. Jeg lægger lige den her til side. Og så er den her jo godt nok blevet lyserød her. Sådan der. Og så skal vi lige have varmet den gang. Ej, der tager jeg lige min varmestol. Det er sjovt, det er så hvidt på skærmen igen. Der er det slet ikke her. Her er det brunt. Så det synes jeg er lidt sjovt. Så vi lige på den anden side her.
den der. Fjerner vi den der igen. Og så lægger vi lige den her på. Det var ikke sådan der. Det var sådan der. Der. Og hvor havde vi så? Den var der. Så sværter den selvfølgelig lige i kanterne en gang. Hold da op, det er allerede gået 36 minutter. Ja, tiden til at flyve godt nok afsted, må man sige. Jeg synes, jeg kan sagtens have den her. Super. Lige før jeg bare skal lime den helt på. Ved du hvad, det gør jeg. Jeg limer den helt på, og så tager jeg lige den helt stærke lim her. Så det er bogbindet lim også. Men jeg tager det her. Der var simpelthen ikke mere den i den anden, så nu er det aller sidste flaske. Men jeg synes bare, at de er så dyre. Så når den her er færdig, så tror jeg ikke, jeg køber flere. Det synes jeg ikke lige, jeg har lyst til. Rigtig stærk lugt. Se her. Lidt højere. Ja. Det kunne man sagtens gøre. Der. Så passer det nu. Og så den her. Yes. Yes, yes. Lad os se her. Så tager vi lige vores sider sammen her. Ej, det er meget bedre. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de der de er så store i forhold til de andre. Jeg har ikke klippet noget af dem med. Jeg forstår det ikke. Det bliver vi altså nødt til lige at klippe til med det samme. For ellers får jeg et seriøst problem på et tidspunkt. Men så vi bare skal sige, øv, bøv, bussemand. Og hvad er det, der sidder derude af? Midten her. Jeg kan kun få den en lille tand ind, og det er ikke så godt. Nu har jeg selvfølgelig sat noget på den der side. Nå, vi lader det være som det er. Ærgerligt. En anden gang tror jeg bare, jeg laver det på min måde. Så jeg plejer at køre. Sådan der, og den der, der. Sådan. Sådan der. Og så har vi her. Her er julemanden.
den her. Og der har skrevet det samme i begge sider. Lad os så se her. Så er det ikke siden, så den matcher. Nu tager de den her væk. Lægger de den her ovenpå her. Og så lægger vi den sådan der. Nå, hvad skal vi gøre her? Jeg tror, at vi gør det, at vi finder lige en lille måtte her. Yes. Putter den bagpå her. Og så tror jeg, at vi prøver lige at farvelægge det lidt i noget rødt og sådan. Lad os lige se her, hvad vi har farve her. Jeg tænker måske den der. Og så har vi en Lucky Glover. Eller lad os lige se, om vi kan finde den der pie eller noget. Det var mere blå. Og nu lys. Og lys. Nå, det har ikke den farve. Vi tager den der Lucky Glover, og der er sådan en her til. Og der er sådan en der. Oh. Sådan der, og det er oxidblik begge to. Og så skal vi bare have nogle dutter. Dutter. Hvor har vi nogle dutter? Lige her. Det har vi der heroppe. En der. Og en her. Sådan. Mere behøver jeg jo ikke. Der. Og der. Den er nok godt nok ølert. Nå, hvis vi starter med en røde her. Maler sådan lidt rundt omkring her. Nu ville det have været smartere, hvis jeg så havde det på et hvad hedder sådan noget, akvarelpapir. Det ville have hjulpet en hel del. Men skidt nu pyt med det. Vi tager det som en udfordring. Det skal man. Sjovt, der er der sorte streg nede her. Skulle vi lige prøve at proppe noget af det grønne på. Jeg synes, det passer meget godt i farverne, de to her. Bare pas på ikke at få for meget af den grønne her, fordi den er utrolig dominerende. Skulle man altså bare tro, at rød var, ikke? Men vi kan jo se her, at
Grønnen er meget hæftig. Lige at tage lidt af det røde på igen. Det er lidt bedre, når vi tager anden omgang her med den røde. Giver den altså lidt mere. Til at starte med ligner den, som om at den er meget lyserød-agtigt. Men nu ser den altså rigtig rød ud. Og sjovt, det kan I heller ikke se på jeres skærm. Der er den også lyserød. Det er i hvert fald på min skærm. Nå, hvor lang tid har vi brugt? Det kan jeg ikke se her. 46 minutter, vi har brugt alt for lang tid igen. Nå okay, vi har også nået en del allerede. Nu har vi da fået farvet en side her. Det synes jeg, der er ret godt gået. Det tager jo ikke lige frem 2 minutter at farve sådan en her, jo. Ja. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Den bliver lige stå heroppe. Hov, det var kæft. Sådan der. Sæt dem heroppe. Sådan der. Og så tager vi lige en lille håndfuld. Og så er det dem ikke. Så prøver jeg lige at tage min vandflaske. Og så. Så jeg har noget at tage det op med. Her. Min her bussel. Yes, sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have en den her med juletræer på. Ja. Bare til løjer. Det er jo som sagt kun fantasien, der sætter grænser. Så hvis I vil have nogle blomster på, eller et eller andet andet, jamen så er det det, I gør. I skal slet ikke lave det sådan, som jeg laver det, hvis I ikke kan lide det. I skal lave det, som I selv godt kan lide. Og det har jeg også lagt mærke til, at mange de, føler sig presset til, at de skal lave det, som man laver på videoen. Men det synes jeg ikke, man skal. Jeg har det sådan, at man laver det, man selv vil. Og
Sådan er det. Så kan man tage noget inspiration fra det, man sidder og kigger på. Det er også rigtig fedt. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Så skal I bare se noget sjovt. Så tager vi min vådserviet her. Det bør den lige stille og roligt her. Og kører stille og roligt, fordi nu er det jo ikke akvarelpapir, vi har med at gøre. Så jeg tror faktisk ikke, vi kan. Jo, lidt kan vi godt. Åh, man kan godt lide en det. Man kan godt lige sætte lidt. Sådan der. Og så lige hernede også. Vi gør det på den her måde her. Sådan der. Det ser super sjovt ud, det her. Men fedt samtidig med. Sådan der. Så, og så lige lidt her. Sådan. Så lægger vi lige den der. Så kan vi lige bare lige tørre den. Der falder min iPad snart ned, kan jeg se. Så må den lige vente. Jeg tager den også lige på bagsiden. Sådan der. Jeg skal lige have drejet min iPad her. Den er simpelthen gået i stykker i lukningen her. Så bliver jeg nødt til lige at tage den af. Det var lidt dårligt, når jeg kun lige har haft den en tid. Det kan ikke. Nå. Så må vi lige have den liggende her. Men det er også kun bare for at se om... Jeg bliver ved med at være online. Så jeg ikke sidder og laver en masse, og så... Jamen, der er bare slet ikke. Vi tager lige den her ind her. Og jeg håber, jeg har fandt den rigtigt. Det er jeg sørger mig. Godt. Så tager vi den her, og så pjerner den der. Fordi så vil jeg gerne have noget af Ninas papir ind her. Så der lige alt det her væk her. Sådan der. Så vi skal lige hernede af og kigge. Lad os se, jeg tror vi tager den der. Yes. Og så holder vi også lige her. Og så prøver vi. At lave noget på den her side her. Og det bliver så først i morgen. At det kan lade sig gøre, tror jeg. Fordi vi har snart brugt den hele tiden. Lad os lige se her. Dødt.
Du er den der. Den der. Ja. Det er godt nok noget krasp børsnål. Med de her sider der. Man kunne jo gøre dem lysere ved at få noget gesso på, men det synes jeg heller ikke, jeg vil. Og så den der, så lad os se. Hvad kan vi putte på? Jeg skulle næsten have noget guld på her. Nå, nu er min saks også blevet væk. Nå, jeg har sat den på plads. Utrolig nok, jeg har sat min ting på plads. Sådan der. Ligger den der. Og så har vi noget rødt bånd her. Jeg så ellers skulle finde en ende på det her. Der var der en ende. I dag her. Sådan der. Og så tænker jeg måske, at jeg lige skulle tage den her i bunden måske, og lægge den her ovenpå. Kan man godt. Eller måske bare den her. Så den er der. Lad os lige se her. Så havde vi lige en lille rest her. Sådan så det kommer til at matche den anden side her bare lidt. Sådan der. Sådan der. Så jeg til at lægge der. Så skal vi ikke... Jo, vi prøver den. Bare ikke så meget af det. Bare en lille duttelut. Anden dag for meget. Sådan der. Sætter vi på der. Det er godt nok spændt på at se, om det vil holde. Jeg putter også lige noget lim på det her. Måske den her vej ned i stedet for her, det tror jeg. Så er det godt ud faktisk, at den ligger der. Sådan der. Og med den der. Og så skulle vi finde på et eller andet herover til. Yes. Let's take a look. Let's take a look. Let's take a look. Hvad har vi her? Vi er i fuld sving med at lave den her. Nej, den har vi lavet. Godt. Og her tænker jeg, at vi måske kunne lave et eller andet. Der kunne man måske bruge den der. Den ville være nok flot dertil, tror jeg. Her. Nej, det er en helt anden rød end det her, så det kan vi ikke. Det kan vi ikke. Så får noget helle her, lad os se.
noget, der skal matche de to farver der. Der var ikke rigtig noget, vi kunne tage og lave et lille grantræ her. Ikke så stort. Måske bare det helt lille her. Bare lige for at få en samling på vores. Sådan der. Laver vi til. Det er bare min sags, der lige ser lidt lyd her. Sådan der, og en her. Og så putter vi en blonde på den anden side. Sådan der. Yes. Så kunne vi måske lige tage den røde her. Bare lige fordi vi kan. Lige tage på kanten her. Se, så snakker siderne lige pludselig sammen. Og vi tager den så meget herinde. Vi skal bare have det til at snakke sammen her. Sådan der. Whoopty. Det kan vi også lige skulle gøre det på den her side her. Bare fordi vi lige kan. Jeg tror lige vi tager den her af en gang. Så er der allerede gået en time. Men vi har altså også forladet noget. Vi har ikke bare siddet på den flade. Jo, det har vi også. Vi har også lavet lidt. Okay. Så er de til at få de der grænser af på den anden side også her. Det må jeg jo hellere gøre. Min killing, det var godt nok ballade i dag. Sådan der. Pjosa, hvad laver du? Her. Pjosa, hvad laver du, skat? Hvad laver du? Hvor er du henne? Hvad? Du må sige pjøse. Hej, skat. Hej, skat. Hej. Hej, skat. Han er blevet så god til at komme, når jeg kalder. Det er helt utroligt. Hvad? Ja, du er bare så lærenem, er du. Sådan der. Lad os så se. Skal vi lige have en blonde på kanten her? Kunne man gøre sådan her? Nej. Det var også det, jeg sagde. Det kunne man i hvert fald ikke. Åh, men jeg vil gerne have noget blonde ud på. Lad mig lige se her.
Lad mig lige se her. Jeg har puttet noget op her. Hvad nu, hvis man putter... Nej, det kan man ikke. Men så kan vi tage denne her og lægge på. Den her sidder her måske. Laver du pjævs? Nej, det synes jeg heller ikke om. Nå, det må blive til næste gang. Det bliver ikke til mere nu. Kan I nu have en rigtig, rigtig dejlig dag. Og husk at passe på dig selv, for der er ikke andre, der gør det. Og ellers så pas på hinanden. Og så, hvis I ikke allerede abonnerer, så gå lige ned under her og tryk abonnerer. Og hvis I gerne vil have beskeder, når det er, at jeg laver nogle film, eller lægger nogle film op, så skal I lige trykke på klokken ved siden af. Så kommer der en mulighed, hvor du kan sætte den på, at du vil have hver gang, eller næsten, eller slet ikke. Så det er jo bare at vælge og vrage, hvad man gerne vil have. Jeg håber selvfølgelig, I gerne vil følge med her. Men have en rigtig dejlig dag, og vi ses. Hej hej.